Nisse, juletræ, gaver, familie, venner. Det skal jeg sammen med min familie på Sjælland. Jeg håber, der ligger nogle gode gaver til min lejlighed, som jeg lige har flyttet ind i. Det tror jeg må være. Jeg fik engang en fodbold, som jeg var rimelig glad for. Det tror jeg må være den. Det må være brun kartoffel. Det er meget vigtigt. Jeg er generelt rigtig glad for at vinde, så den skal jeg selvfølgelig have med. Salle. Ja, det ved jeg ikke. Han er altid en god dreng. Et mål eller to. Valis. Fordi han bliver lidt pirlig.